En undersøgelse lavet af Forbes viser, at den gennemsnitlige forbruger bliver udsat for ca. 3.000 kommercielle budskaber hver dag. 80 af disse budskaber registreres, og kun 10 fører til overvejelser og handling. I Danmark bliver der hvert år brugt ca. 8 milliarder kroner på markedsføring, og antallet af medier og kundetouchpoints er eksploderet. Dette stiller nogle store krav til annoncøren, derfor er det vigtigt at være klar i spyttet, når du taler. Vide, hvem du taler til, og udvælge de bedste kanaler at tale til dem på. Syntese Media sikrer, at dit budskab rammer din målgruppe, og at din investering i reklamer og medier giver det forventede afkast i forhold til målsætningen. Effektiv markedsføring handler ikke om pris, men om at være synlig på det rigtige sted på de rigtige tidspunkter med det rigtige tryk for at påvirke målgruppen bedst. Hvis vi endelig skal tale om pris, skal du glæde dig over, at vi køber ind for rigtig mange kunder hvert år, og det bliver til køb af medier for mange millioner kroner. I 2013 sparede vi for eksempel vores kunder for rundt regnet 40 millioner danske kroner. Det er da meget fint, ikke? Hos Syntese skaber vi målbare resultater for vores kunder, via alle platforme og til alle budgetter. Enhver kan booke annoncer, men uden en strategi og et kendskab til de mange muligheder, risikerer du at tabe dit budskab og dine penge. Man kan ikke udnytte fordelene af de muligheder, man ikke kender til. Så lad os vise dig dine muligheder. Så kan du også få mere ud af budgetterne. For når man har besluttet sig for at gøre noget, så kan man lige så godt gøre det ordentligt.